Lige børn leger bedst. Peder vågner ved, at tjenestepigen mildt stryger ham over kinden. De lune solstråler sniger sig ind gennem vinduet. Duften af nybagt hvedebrød møder Peders næse, og han sætter sig til rette ved morgenbordet. Her sidder mor og alle hans søskende, mens tjenestepigen langsomt drikker morgenbordet til. Far ser vi først sent om aftenen. Som læge møder han tidligt og får sent fri. Efter morgenmaden følger Peder sine 2 mindre søskende i skole. Han går selv på en latinskole ved Vor Frue Kirke. På vejen går Peder op ad Fiolstræde, hvor en masse andre børn går i skole. Peder tænker, at alle de andre børn er mærkelige. De har læset tøj på. De er beskidte, og de taler så grimt, så Peder ikke engang vil tillade sig selv at tænke disse eder. I en baggård tæt på Peders hjem vågner Lav ved, at hans mor rusker i ham. Han skal ned i gården og besøge. Der lugter fæl dernede. Natmændene har nok ikke været der i nat. Lav skal i skole, og han glæder sig til det. Om eftermiddagen skal han på arbejde på fabrikken, og det synes han er hårdt. I skolen er der frikvarterer, og i dem finder Lav en stor glæde, da han mere eller mindre må gøre, hvad han har lyst til. Han sender pigerne stjålne blikke, han hopper hænkerode, og til tider brydes han med vennerne for at se, hvem der er stærkest. Tit og ofte får Lav et rap over nallerne med spanskrøret, men så længe han kan holde det skjult for mor og far, gør det ingenting. Kun hvis de finder ud af det, bliver det slemt. Det husker Lav kun alt for godt. Far, som er fabriksmand, har nogle kæmpe hænder, og dem får Lav tit at føle. Efter skole skal Peder til ekstraundervisning i latin. Selvom han sidder på forreste række og selvfølgelig laver alle sine ting til UG, er det godt for ham at komme hos frøken Larsen. Man kan aldrig lære for meget, sagde frøken Larsen altid. Og dette fulgte Peder troligt. Han kunne jo se, hvor godt det var gået hans far, og dertil sigtede Peder også. Men bagefter bliver det spændende. Peder skal med familiens tjenestepige på markedet tæt ved fældet for at købe krydderier, der kommer fra udlandet. Han har været der med mor før, og disse fantastiske krydderier, de dufter så godt i Peders næse. På markedet er der også altid liv. Meget af det, Peder ser, gør ham bange og utryg, men det drager ham også en lille smule. Han har set slåskampe, piger og drenge, der forulemper hinanden på åben gade, politiet i uniform, der tit er på jagt efter noget af kvarterets rakkerpak. Da Lav er færdig på fabrikken, er han øm i hele kroppen. Men nu skal han på markedet og stå i kreds med de andre gutter. På markedet ser han drenge på hans egen alder, som ser så mærkelige ud. De går rundt i matrostøj og taler ord som æder og de. Lav var dus med alle på markedet, og han kunne ikke forstå, at disse drenge på hans egen alder kunne gå rundt og se så mærkelige ud. De kiggede aldrig efter pigerne. Var de slet ikke interesserede i dem? Markedet fik dog også Lav til at tænke på sin broder Hans. Hans havde stået hele sin barndom på dette marked, indtil han blev en ung mand, der måtte komme i hæren. Alle i Lavs familie havde talt så godt om dette hæren, men Lav forstod ikke andet, end det gav ære og penge. Da Lav så pludselig en dag fik at vide af sin mor, at han aldrig ville se sin bror igen, og at han var død i en kamp om danske territorier ved Dybbølmølle, forstod Lav der først slet ingenting. Han kunne ikke se det gode i ord som ære, dansk og territorier, men kunne nærmere se det frygtelige i ord som hær, soldat og krig. Stemningen omkring markedet ved fældet var en helt anden, end Peder havde oplevet det før. Der var masser af mennesker, råb og skrigeri, uciviliseret, uordentlig, rodet. Peder havde mange ting, han kunne sige om denne pøbel, der var samlet foran ham. En mand råber, "Længe leve arbejderen!" Nu bliver Peder for alvor nervøs. Han kan huske, at mor har snakket om en frygtelig begivenhed i Frankrig, hvor også arbejderne lavede noget, som mor kaldte for revolution. Peder ved ikke, hvad revolution betyder, men mor og far sagde, det er det mest forfærdelige, der kan ske. Alle respektive borgere i samfundet kan risikere at blive halshugget ved en sådan begivenhed. Da Lav ankommer til markedet, kan han med det samme mærke noget anderledes, end det plejer. Her er tonsvis af mennesker, og politiet er alle vegne.
Der bliver råbt og skrædet, og folkene råber om løsladelse af Louis Pio. Lau er nervøs. Han ser sin far inde på fældet, og forstår nu, at han som fabriksmand er med i denne krig, der skal til at udkæmpes på dansk jord. Lau får tårer i øjnene og tænker, om far måske skal lide samme skæbne som bror Hans. Da drabelige kampe opstår mellem politi og arbejderne, mødes 2 skræmte drenge på 13 år bag ved en busk på fældet. De er begge bange for denne kamp, trods det skyldes helt forskellige forudsætninger. Hvordan må det udvikle sig herfra?